der skal jeg ikke lige ind lige nu. Jeg prøver igen. Er der nogen? Det er ikke sjovt, det her. Du er bare døren, der gik. Der er ikke noget. Du er bare døren. Der er ikke noget. Nu prøver jeg lige at tage den her. Jeg har sådan en måler med, så man kan måle, om der skulle være noget her. Er der nogen hernede sammen med mig? Kan I se det? Så giv udsving. Hvis der er nogen hernede ved mig, så giv lyd. Er der nogen hernede sammen med mig? Hvad med dig, Rita? Er du hernede sammen med mig? Jeg prøver lige at gå tilbage igen. Jeg stiller lige kamera her. Jeg skal bare lige se her. Så vender jeg lige her. Sådan her. Sådan, så kan I lige se. Om I kan op og se noget bag ved mig, hvis jeg nu går her. Er der nogen hernede sammen med mig? I kælderen? Eller kælderen, det er. Det er garderoben. Jeg går lige ind i det der frygtelige rum igen. Det var som om, jeg ikke lige helt havde lyst til at gå derind, men... prøv at tjekke her, om I kan se noget. Kan I se noget? Hvis der er nogen hernede ved mig, så giv lyd. Det her rum herinde, det er bare ikke rart. Prøv lige at være sådan helt stille. Er der nogen herinde? Er der nogen herinde sammen med mig? Er det dig, Rita? Kan I se noget? Er der nogen her sammen med mig? Det kan være, jeg skal gå op til køkkenet. Det er faktisk også et sted, hvor man har observeret en masse ting. Nu går jeg lige op her. Hvordan var det lige at komme op her? Ud her. Og så op til køkkenet. Jeg kalder lige Mikkel og Kasper og siger... Ui! Nå, det var bare mig, der faldt. Hvis jeg kan finde min... Hvad hedder den der? Den hedder... Den her. Mikkel og Kasper! Ja? Jeg går lige op til køkkenet. Det går
Så går jeg lige herop. Her i køkkenet. Hernede. Der er det faktisk sådan, at flere af dem, der arbejder her, de har observeret ting og sager inde i det køkken. Åh, Christ, jeg blev bange. Åh, jeg skal længere op her. Ja, hvad er jeg? Trine, du skal lige forklare seerne, at den mand, de har set, det er Jesper, der sørger for, at der er sørgsmål. Åh ja, jamen, det har I jo sagt, men det kan jeg jo godt sige nu. Der er en mand bag ved mig, som går med sådan et... han går med sådan et... ja, kan man kan sige sådan et link, så I kan følge med derhjemme. Signal, det er det, det hedder. Så nu går jeg op... Jeg var på den gale vej. Det var simpelthen, jeg blev simpelthen så nervøs. Men nu går vi den her vej ind i køkkenet. Fuck, hvor er han mørkt. Og herop i køkkenet. Hen ad den her lange gang. Hvad fanden er det, der står der? Nej, det er bare en plante. Men ind i køkkenet, der har man altså hørt ting. Set ting. Set skygger. Jeg tror, det er herinde. Damn, her er mørkt. For huden, det er mørkt her. Jeg har simpelthen så mange ting med her, så jeg er nødt til at lige lægge det fra mig. Her. Ting, der står blinker. Men det var altså herop, at Rita, hun var... og smørbrødets jomfru. Nu ligger jeg lige det her fra mig. Sådan her. Hun var smørbrødets jomfru. Hvad var det? Hvad fanden var det? Hvad var det? Det gav simpelthen sådan en vanvittig lyd herindefra. Oh shit, nu tænder der et eller andet der. Der er lys, der bimler og bamler herude. Elevatoren. Elevatoren. Okay, her er et eller andet herinde. Jeg kan se et eller andet herinde. Åh, det er ghostboxen. Og de kan ikke høre, hvad jeg siger, fordi at jeg har ikke... Jeg er så nervøs, undskyld. Shit. Det er ghostboxen. Her er den. Der var den. Jeg har jo ingen lys. Hvor filmen blev den af? Der. Sådan der. Det er ghostboxen. Hvad så? Hvor fanden der? Blev du forskrækket? Ja. Hvad er det, fordi jeg fandt ghostboxen? Jeg må lige tage den her. Fordi så laver vi ghostbox-session, Trine. Så laver vi ghostbox-session? Ja. Okay. Og okay. Vi skal finde et sted, vi kan sætte dig. Ja. Jeg blev forskrækket, mand. For satan. Skal jeg tage en stol? Ja, gør det. Hvor blev jeg forskrækket, mand. Nej. Men der var noget lys, der bimlede og bamlede herude. Ja, hvis vi sætter dig herovre. Ja. Okay. Her. Ja. Okay, så tager jeg lige walkie-talkien, hvis det er. Den skal jeg tage. Den tager du? Ja. Okay. Hvis du tager... Jeg tager den her. Ja, sådan der. Okay, så sætter jeg mig her. Og hvad så? Så skal jeg hjælpe dig med at tænde den. Ja, okay. Godt. Hej, jeg blev nervøs, mand. For satan, mand. Mit hjerte sidder helt op. Lad mig lige høre, hvordan den lyder. Ja. Hold lige kameraet. Ja. Så peger jeg lige på os. For pokker, Mikkel. Gør jeg det rigtigt? Ja, nu gør jeg. Sådan. Kan du høre noget? Okay. Jeg kan kun høre sådan nogle dæk. Perfekt. Okay. Kære Rita. Ja?
pære, Rita, hvis du... tænker, at vi kører den her ghostbox med, at både selvfølgelig du spørger mig, men jeg sender spørgsmål videre fra seerne også. Det er pisse fedt. Trine, hun sidder bag mig nu og er i gang. Du må gerne give lyd, hvis du er her. Godt, og I har rigtig god tid. Fedt. Hvis der er nogen her på det gamle Vennebohus her i Hjørring, som har lyst til at tale med os, så kan I snakke nu. Fordi så kan Trine, som sidder her bagved, høre det igennem den her ghostbox. Og så kan hun høre din stemme. Er der nogen her? Hvordan døde du? Rita, er du til stede? Hvis I har nogle forslag derude, jer der ser med, til hvad jeg kan spørge om, så skriv det i kommentarfeltet, for så får jeg spørgsmålene. Så kan jeg stille dem videre, og Trine kan få svaret. Er der nogen her i køkkenet? Rita, smørbrødsjomfru, som døde i branden. Hej. Hej, siger du. Er det dig, Rita? Hvordan døde du? Det er mig. Kan jeg få et navn? Alene. Du er. Du er? Hvem er du? Oh. Okay, der var et eller andet, der sagde lyd her ved siden af mig. Hallo. Hallo. Og her, undskyld, jeg er lige oppe og kører det nu, fordi der er et eller andet, der ser en lyd lige her, som om der er noget, der gjorde sådan her. Var det dig, der lavede krasselyd? Nej, hvad? Nej, hvad? Hvorfor er du ikke gået over til den anden side, Rita? Hvad siger I? Hvorfor er du ikke gået over til den anden side, Rita? Hvorfor er du stadig her på Vennebohus? Jeg synes, jeg blev sagt brændt, men... Brændt! Hvordan var det at være i en brændende bygning? Var du meget bange, Rita? Hvor gammel er du, Rita? Hvor gammel er du? Kan du give mig en alder, Rita? Hvor gammel er du, Rita? Hej. Hej. Hallo? Er det en ny en? Hvad hedder du? Hvor gammel er du? Prøv at samle al din energi. Vi kan høre, hvad du siger. 17? For lang tid siden efterhånden satte vi en mindeplade op nede under scenen til dig, Rita. Er du glad for det? Nej! Er det de sidste sekunder i dit liv, vi kan høre, hvor du kalder om hjælp og råber nej, fordi du kan se flammerne i dit liv? Bag ved dig! Bag ved mig? Kom! Bag ved mig? Eller bag ved dig? Er det herovre? Hjælp! Hjælp! Åh! Åh! Jeg hører en lyd.
Rita, er det dig? Rita? Det tror jeg nok. Du er dejlig. Er der andre ånder til stede? Udover Rita? En hel del. En hel del. Åh, oh, oh, shit, en lyd, der kom derindefra. Undskyld, Trine, jeg råbte lidt højt der. Ja, jeg kunne høre dig. Jeg kunne høre noget herinde. Hvad sker der? Der var et eller andet brag. Hey, kunne du høre her? Derinde. Ja. Det er derinde, hvor de har set skygger gå. Ej, et brag. Hvad skete der? Hvad skete der? Ej, jeg har de vildeste kuldegysninger. De siger, at det er inde på fryseren af, helt ud ind i det her rum. Fryseren? Ja, ja. Ja, altså, jeg hørte et brag. Eller sådan en gunk. Ja, altså, de har set skygger gå herfra. Er der nogen? Inde i fryseren? Jeg får åndssvagt spørgsmål, men... Hallo? Hej. Møgeren. Er jeg færdig med den der ghostbox? Nej, det ved jeg ikke. Prøv lige at tage den på igen, fordi den er god at kommunikere med. Den kører stadigvæk godt. Hvad? Hvad siger han? Gentag lige, Kasper. Hvad sagde du, Kasper? Det siger, der flyver orbs omkring hovederne på jer. Der er også flere serierne, der ser dem. Okay, men det er altså også et sted, hvor der skulle være ret meget gang i den. Nu sætter jeg mig lige ned med den der ghostbox. Hvis du sætter dig igen, Trine. Ja. Herovre. Kan du lige prøve at skrue på en kanal, som... En anden kanal, så jeg... Kan... Der kom det igen! Åh, oh, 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 for søren! Åh, oh, der hørte du det! Ja. Det ser som om den... Boom! Er der nogen herinde sammen med os? Nå, jeg satte det her på, Mikkel. Vil du blive skru? Vil du blive skru på den? Ja. Jeg skal lige være sikker på, hvis du lige lytter på. Du stik den til mit lør. Nej, du passer. Så jeg kan høre. Den kører ordentligt. Hvad? Den kører ordentligt. Hvem er det, der laver lyde? Der laver bankelyd? Kan du gøre det en gang mere? Eller du kan sige noget til Trine, så kan hun høre dig. I sagde, at der var mange ånder her. Kan I give os nogle navne? Jeg synes, der bliver sagt hej, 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 og vi er fire, men jeg... Hvis I er fire ånder her, så giv os et tegn. Alle altså, fire. Mit hjerte det går fuldstændig amok lige nu, det er det. Alle fire, giv et tegn. Brug al jeres energi. Giv et sidste svirp her fra køkkenet. Kom så. Det er bare mig. Ja. Dig, der er bare dig. Kom så. Giv et brag, som du gjorde tidligere. Der var der et lille et. Det var flot. Der sagde duk et eller andet sted. Men der skal mere kraft på. Kom herover. Kom så. Flyt på en ting. Der er gryder over det hele. Vælt en ting. Dunk igen. Der! Yes! Hvad sker der? Hvad sker der? Jamen, det er braver. Det er braver derinde for. Hvad var det? Jeg ved det ikke. Der er lyde over det hele lige nu. Okay. Nu går jeg lige selv ned. Så går du ned. Ja. Så siger jeg lige farvel til Rita heroppe. Ja. Din walkie-talkie står her. Det er jo godt. Jeg vil gerne have Mikkel ud, så jeg kan være alene med det, jeg har. Du kan eventuelt tage en tur på kaldesystemet lige her til sidst. Og se, om du kan kalde på hende. Skal jeg kalde på Rita? Okay, du skal bare se noget vildt.
Og sådan der, det var sådan det var. Så vender vi lige kameraet. Så skal I bare lige se her. Der er sådan et kaldesystem heroppe. Ej, der er sådan noget stort blinker, men se heroppe. Der er sådan et gammeldags kaldesystem. Men jeg kan ikke rigtig se noget. Hallo? Rita, er du her? Er du herinde, Rita? Kære Rita, det var simpelthen så forfærdeligt, det der skete med dig, at du mistede livet her på Hotel du Nord, og havde hele dit liv foran dig. Og så skulle du omkomme i sådan en forfærdelig brand, som smørbrødsjomfru. Hvis du er herinde sammen med mig, vil du så ikke give et tegn? En lyd? Så står jeg helt stille. Går herhen til kogepladerne. Helt stille. En lille lyd eller en orb. Vi er med dig, Rita. Det er den her. Ui! Hørte I det? Shit. Kære Rita, nu skal du få fred for mig. Ikke at du må gerne være her i aften. Du må gerne være her. Vi vil rigtig gerne være sammen med dig. Så hvis du har lyst til at komme mere ud, så bare kom. Kun du bare med os? Så. Nu går jeg ned til de andre. Vi så stille. Det er mørkt her, hva'? Puh, her. Det kan være, hun også har været her, Rita. Men det er mest herinde i. Hvad var det, der sagde det? Hvad var det? Hørte I noget herinde, der blinkede og bippede? Er der nogen herinde? Op på kaldeapparatet. Der var døren ud. Ja, det var det. Så. Højen har også fundet heroppe, hva'? Godt nok underligt, der er lys over på det der toilet. Skal bare lige se ud over balkongen herinde. Yes, jeg kommer nu. Yes. Nå, jeg skal få høre, altså nu latrine også nu kommer, men hvad skete der? Jeg kunne høre jer helt hernede skrige og råbe. Det brager simpelthen. Det var en lyd, der kom inden for det tilstødende lokale, inden for fryserummet. Det lød som om, at der blev skubbet af en ting, eller en gryde, der blev dum, eller sådan et eller andet. Hold da kæft. Flere gange. Ja. Den første var markant den højeste. Ja, okay. Og jeg tror også, det lød som om, at kunne jeg i hvert fald se på kommissarsbordet, det virkede som om, at seerne kunne høre det. Så fedt. Højt har det været, tror jeg. Super fedt. Der kom også som om, at der var nogle krasselyde på et tidspunkt på de her klinker. Ja. Men ikke jeg prøvede sådan ligesom på at gengive lyden, men det var altså ikke den rigtige lyd. Nej. Så det var ikke den, men det var sådan en krassende lyd. Så, Trine. Nå. Jeg er med sikkerhed. Jamen altså, det er et rær køkken deroppe.
det er for voldsomt. Ja, det er altså, bare respekt for. Ja. Det var, der var bare overhovedet. Ja, og ligesom jeg var på vej ud, så kommer der lyde om... ja. Men jeg kunne jo se igen nu her, der var sådan en dør, der var på klem, hvor der igen strømmer lys ud, selvom sensorer er på. Ja, det var mærkeligt. Men så oplevede I noget, mens jeg var væk, sådan, ja, men, altså, kunne se noget? Ja, men altså, du oplevede jo også selv, hvordan altså, de her brag, eller også efter kom, hvor jeg reagerer ret voldsomt. Ja. Mit bedste bud på, det er... Altså, jeg reagerer faktisk mest på din reaktion, fordi... Det er jo klart, det er jo klart. Ja. Mit bud er på, at det var sådan en, der blev løftet og slået ned i bordet, eller sådan et eller andet. Nå. Den første gang, vi kom, var det markant størst. Okay. Du fik en masse svar. Ja, altså, jeg synes, det der Ghostbox, det er, man får jo de der mærkelige, så skal man virkelig høre, hørte jeg det, ja. Og nogle gange, så man tænker, man, nah, var det det, jeg hørte, så undlader man at sige noget. Ja, man er nødt til at sige, hvad er det, man hører. Ja, og nogle ting giver mening, og andre ting gør ikke, og jeg ved ikke, om der var overhovedet noget, der gav mening, altså. Jo, det synes jeg faktisk nok, men jeg skal helt til at sige, jeg sad jo og så med på skærmen her, og seerne så det også, altså, det fløj om ørerne på hjemme Aarhus. Okay. Fedt. Der var virkelig store, fede, lækre orbs deroppe. Det så virkelig godt ud. Det føles også, som om der var det. Ja. og hvad hedder det? Det gav nok mening, nogle af de ting, som du sagde, du fik i ørerne. Nogle af tingene kan jo også godt være en radiokanal, der lige siger et eller andet, ja, ikke også, ikke fordi vi kommer forbi ANR. Men jeg fornemmede ret meget en meget, meget lys stemme. Altså en meget, meget, og så var der sådan en mandestemme også, som var sådan lidt mere dreven og sådan noget, måske lidt, jeg kan ikke forklare det, men det er jo svært at sige, hvad det er. Altså, det er ikke til at sige, altså det er jo kun interessant, når man nærmest får svar på de spørgsmål, man stiller, som du ikke kan høre. Ja, lige præcis. Hvad hedder det, vi skal have Mikkel ud på en mission, skal du det? Ja, ved du det, Mikkel? Den sidste solo-hunt, inden vi går ud på en stor fælsing. You are going down. Du skal ned i kælderen, Mikkel. Ja, det skal jeg. Ja. Fordi jeg sagde nemlig, at jeg var i kælderen. Jeg kan lige sige, at der er altså et lag længere ned. Ja, det er der nemlig. Mikkel skal bogstaveligt talt ned under gulvbrædderne. Det skal han, ja. Prøv at høre her. Der er kommet et spørgsmål fra en af seerne, som spørger, om vi skal bruge vores SLS-kamera. Ja, det skal vi altså. Det skal vi. Ja. Vi kommer til at skal bruge SLS-kameraet i vores fælles hånd til sidst. Det har vi i hvert fald aftalt, at vi vil prøve at køre med. Altså, jeg er nødt til at sige... Det er godt, når man er tre, fordi så er der... Ja, fordi der er en, der skal holde køre det. Og det er bare den fedeste gadget. Det synes jeg virkelig. Det fedeste legetøj, vi har indtil videre. Ja. Vi går og drømmer, og hvis der kommer en sæson mere, så har vi allerede nogle ting i støbeskeen, men vi godt gad at skabe. Og man kan jo sige, måske lige sige omkring sådan SLS-kamera og sådan nogle ting. Man kan jo købe det online. Det er bare at gå ind og søge på sådan nogle ghost huntings sider. Så kan man finde det derinde, og noget af det er vildt dyrt, og noget af det er ikke så dyrt. Men jeg tror, vi er klar til Mikkel. Ja, godt. Det tror jeg, vi er. Så går jeg min skæbne i møde, og jeg går nu ind i sporsal. Og der er stol over det hele. Og jeg synes, det er så pisse uhyggeligt i dag. Hvorfor? Jeg er helt op og skide, mand. Det kan godt være, at jeg har mange års erfaring i det her. Men når der lige pludselig er en grydelåg eller et eller andet, der løfter sig og laver et kæmpe brag, så rekreerer man til tidligere stadie og bliver en lille, lille bange dreng. Nu skal jeg finde, hvor jeg kommer op på scenen. Jeg kan simpelthen ikke. Jeg er nødt til at tage kameraet. Okay. Række 3, 2, 1. Trappe. Au! Og den mand, I lige så der, det er jo Jesper, som er vores linkmand, der sørger for, at der kommer et signal ud til jer. Det er vilkårene, når vi laver live, men han er meget stille og gør ikke noget væsen af sig. Men han er også bange. Det kan jeg mærke. Og så ringer kirkeklokkerne. Ding.